Virksomheder er kommet i vanskeligheder. Nogle medarbejdere er sagt op. Andre frygter at blive arbejdsløse. Nogle oplever, at deres pensioner er mindre værd. Andre, at det er svært at sælge huset. Jeg forstår godt, at mange er bekymrede eller usikre. Regeringen tager situationen meget alvorligt. Vi vil ikke tøve med at tage de initiativer, der skal til, for at Danmark kommer helskindet gennem krisen, med høj beskæftigelse og sund økonomi. 2008 var også året, hvor den internationale terrorisme kom tæt på Danmark.